Fonis, præcis. Jeg nøjes med en... Jeg nøjes med sådan en lille bitte en, nede ved det. Lad os gå og se det. Og det så faktisk fedt. Jeg har lige taget nogle fucking nice billeder af solen, der går ned herude i Blåvand. Prøv at tjekke dem ud her. Anders, du har noget ned ad benet. Nu filmer du forkert igen nu. Nej. Nu skal jeg ikke få det hele af dig med. Du har noget ned ad benet. Altså. Ja. Vi havde lidt mindre uheld over på her i Bramming. Hele, hvad hedder sådan noget? Ja, hele perronen, mand. Jeg står med en computer, min lille vores gamle computer. Alt mit kameraudstyr, min bærbare telefon og alt muligt. Så går der hul på en fucking... Ja, hvad? Hvad hedder det? Tagrende. Så fucking vælter de bare ned med vand over Anders. Jeg tænker mest på mit hår, og Anders tænker mest på sin computer. Ja, mit hår! Jeg glemte beatboxen. Tjek, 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 ind. Tjek, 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 ind. Tjek, ind. Tjek, ind. Tjek, ind. Så tilbage i Aarhus. Kender jeg det, når man har lortekuffe på 20 kilo, og så skal til at tømme det hele, når man kommer hjem igen. Det kan jeg gider lige nu. Heldigvis så vaskede mor lige mit tøj, når vi er hjemmefra, så det er jo ikke, fordi der er så meget, der skal gøres, men stadigvæk. Det er bare alt ferietøjet og bikinierne, og det skal bare lægges langt væk. Jeg er kraftede med eneste, jeg skulle til, det var, hvis jeg skulle ud og danse regndans ude på altanen, så meget som det tonser ned lige nu. Ej, lige nu der skinner floden selvfølgelig, men lige før der regnede så meget, at jeg synes, jeg ikke kunne høre noget herinde. Det er også en dejlig fornemmelse at komme op i sin lejlighed igen, efter der ikke har været nogen her en måned. Der lugter sådan lidt af rådende rotte og alt. Skraldespand, der måske lige skulle have været tømt, og et par regninger, der skulle have været betalt, men ellers så er det dejligt at være tilbage i Aarhus. Så nu vil jeg lige prøve at få pakket ud her. Fuck, hvor er det kedeligt. Virkelig mange mennesker i Netto. Shit, hvad? Og shit, Netto. Jeg tror aldrig, jeg lærer at handle, når der ikke bare er allerflest mennesker derhenne. Altså. Hold nu kæft. Jeg har lige en masse år til at lære det nu heroppe, at jeg ikke skal gå derhen. For efter klokken 5. Det er meget dumt. Nu har de udvidet deres åbningstider til klokken 23 hver aften. Det er jo genialt. Især når de ikke har flere varer allerede klokken. Ja, nu er klokken 6. Så nu vil jeg sgu bare komme op i ly igen op i lejligheden og væk fra alle de mennesker. Yes, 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 yes. Ny server. Jeg fandt lige det klamste i et køleskab. Et gammelt æg, ikke jo? Ad, og den lugter af. Jeg nødte sådan hele den her pakke ud. Jeg ved, om det er meningen, når man går med sådan nogle kopier All-Stars, at det skal føles mig, om man går med pap på fødderne.
Jeg synes sgu, ærligt talt, Nina, det var du sgu da godt gjort lidt bedre. Jeg er blevet færdig med at sætte min server op derhjemme, som jeg har fået med hjemmefra, Esbens gamle computer. Klar til, jeg skulle til at sidde og pille med Mumble og Minecraft og alt det goodies. Og så er det selvfølgelig også awesome at være tilbage i Aarhus. Det ligger om på Brabrandstien. Det er meget sjovt. Fjerde etage. Fuck, ja. Anders, er det ordentligt at filme sådan her? Nina, pikke fingre. Ja. Pikke fingre. Hvem har lært den af, Anders? Min mor. Kæft, det var sjovt det der. Den så slet ikke din dans. Impressing, Anders. Tror du, det er din burger? Ja. Du skal ikke have to, jo. Åh, nej. Men du har ikke, så ikke set kvaliteten af det nu, Anders. Nej. Men hvad plejer du at give for en pizza? Prøv lige at se, at det ligner ikke, det er meget mad. Jo. Hvad, kunne vi købe mis til mig? Oh, ja. Hej så. Så sidder jeg og skal på arbejde igen. For første gang så prøver jeg det der såkaldte rejsekort, som jeg egentlig faktisk ikke har vidst, hvad var. Men jeg synes faktisk, det lyder meget fornuftigt, det med, at man bare tjekker ind og ud, og så lægger den selv sammen de rabatter, man kan få, og hvad der ellers er på den rute, man skal. Men selvfølgelig så er der også altid en bagside. Så når jeg fx skal til Blåvand, så gælder det kun for toget. Så når jeg skal med bussen, så skal jeg til at købe en separat billet der, fordi at de ikke har inkluderet bussen i rejsekort endnu. Så det kunne man måske godt lige lære, at hvis man indfører sådan et rejsekort, så skal man sgu gøre det hele vejen. Fordi det andet, det skal bare være tilgængeligt, og det skal bare være let at bruge, og det er det bare slet ikke, når man skal købe billet to gange for at komme til Blåvand. Men det går nok lidt langsomt, så må det ikke, det kommer på et tidspunkt. Yes. En time tilbage på arbejde. Og så er jeg fucking sommerferie igen. Det var 3. Og ingen gang chips. Åh! Oh. Oh. Så sidder jeg jo her i mit gamle skur, hvor jeg efterhånden har siddet mange gange, når jeg skulle på arbejde i Blåvand. Jeg tror, de er ved at uddybe.